God morgen, Lordsters, her fra London af. Klokken den er 9 nu, og jeg er simpelthen lige stået op. Den er faktisk 10 på mit ur, for jeg glemte at stille den til engelsk tid. Men lige nu der er jeg simpelthen lige stået op, som I kan se. Og nu skal jeg egentlig bare lige hurtigt have mit morgenkoffein, og så skal vi ned og træne. Men jeg er faktisk allerede ramt. Mit første problem nu, jeg har glemt at tage fitnesstøj med. Så mit træningstøj består lige i dag af den dejlige jakkestrøje, jeg havde på i går. Og et par joggingbukser. Men det må jeg lige leve med. You still gotta grind every day. I work hard every motherfucking day, yeah, yeah. Trænet, og det passer med, at i mellemtiden har rengøringsdamen redt min seng, så det er jo fantastisk. Så tror jeg da egentlig bare, at jeg skal have mig et bad nu, inden at vi tager op og spiser morgenmad. Trænet lidt. Nu skal vi egentlig bare have noget morgenmad, og det er jo ikke dårligt med både champagne og den her udsigt. Men det, der skal ske nu, det er egentlig bare, at vi skal videre rundt og se byen senere hen. Og nu skal vi selvfølgelig lige først have noget morgenmad. Når vi så har set byen, så tænker jeg ikke, at jeg vil snakke virkelig meget mere, fordi at så vil jeg egentlig bare lave resten af den her video til en montage, i stedet for at snakke mere. Og så i morgen tager vi ud til Oxford, som er der, hvor jeg skal bo. Så for at få det hele på plads, så er vi selvfølgelig i London nu her. Men jeg skal ikke bo i London, jeg skal bo lidt uden for London i Oxford, hvor jeg også skal arbejde. Og der tager vi hen i morgen en gang. Ja, som sagt, så vil jeg bare lave en montage fra nu af. Og så vil jeg sige, husk at like og subscribe for at få flere opdateringer omkring den her flytning herover til. Jeg håber, det bliver super spændende. Det er jeg ret sikker på, at det skal. Indtil videre er jeg ret fascineret over byen. Så det skal egentlig nok blive et ret fedt eventyr, og så kan I få at vide senere hen, hvad det er, jeg skal lave præcist herover og så videre. Så nyd montagen. Husk at like og subscribe, og så ses vi.
Chilling and having a good time.